Når du skal eksportere dine figurer i Onshape til 3D-print, er der et par forskellige måder, du kan gøre det på. Det første ting, jeg plejer at gøre, det er at gå ned i det, der hedder Part Studio, og det er noget, som Onshape automatisk navngiver det, og omdøber det til det print, jeg egentlig gerne vil have. Og den hedder altså Propel. Når den er omdøbt, så kan jeg højreklikke på den igen og vælge eksportere. Fordelen ved, at jeg har omdøbt det, det er, at her opstår der propel. Så får jeg hele mit print ud og er klar til at kunne printe det. Problemet lige med den her, det er, at den består af tre dele. Den består af en ramme. Den består af en propel og et låg eller en top på figuren. Og hvis du printer dem samlet, så smelter de bare sammen, og så kan de ikke dreje rundt, i hvert fald ikke lige så let. Så derfor er det en fordel at eksportere dem hver for sig. Og derfor højreklikker jeg blot på ramme og vælger eksportere. Og læg mærke til, at der står der propeller og ramme igen, fordi jeg har omdøbt den, som det skulle være. Og trykker OK. Og gentager faktisk processen for alle tre dele. Når jeg så åbner min slicer, i det her tilfælde Cura, så har jeg de tre løse. Altså hvis vi prøver at importere dem alle fire, så kan I jo se, hvordan det ser ud. Og her har vi propellen, toppen, låget og rammen. Og her har vi dem alle tre. Der sker det, at sådan som jeg har designet den, der kommer propellen her til at ligge forkert. Så hvis jeg nu går ind lige og markerer den, og går over her i funktionen, der hedder Rotate, så er der jo en, der hedder Selected Faces to Align to Build Plate. Og så zoomer jeg ind, og så klikker jeg simpelthen på den her, og vupti, så flytter den rundt. Den her, den kan vi også prøve lige at gøre det samme med, så har vi lettere ved at se den. Der har vi alle de her sammen, og det vil altså ikke virke. Så derfor sletter vi den. Slice. Og vi er klar til at gå om cirka 31 minutter.